Hvordan har du selv med sådan at blive vækket? Lidt uautoriseret. Ja, men det skal fandme gøres kærligt, og det er hele mit projekt. Ja. Jeg er her i kærlighedsøkologiens navn. Hvordan har du så med at blive fuldt af Frida? Jeg er jo vokset op med dukker. Eller hvad hedder det, med grise. Eller med folk inde i noget. Så der er ikke noget, der kan skræmme mig overhovedet. Med forskellige. Nej, jeg penge goddag. Ja, vi vil gerne lave noget live her. 5 over 9 er vi på. 5 over 9, fordi P4 vil gerne lave 10 over 9. Hvad fanden hedder de egentlig, de her hytter? Grisehytter. En anden ting, man får lov til her, det er at blive morgen live vækket af Peter Mygind her i morgen. Her kommer jeg i økologiens navn og skal lave det, der hedder en kærlighedsøkologisk morgenvækning sammen med mit yndlingssvin Frida. Frida, kom skat. De sover simpelthen herinde. De sover herinde, og de ved ikke, at de bliver vækket. Vi er ude i en ren surprise, økologisk morgensurprise, og det er meget vigtigt, når man er på en festival, at blive vækket i kærlighedens navn. Og Frida, kærlig. Juhu, godmorgen. Jeg elsker økologi. Hvad mere kan jeg sige? Den sætning fortæller jo alt. Det er festivalen i første klasse. Man må i hvert fald sige, at det er et af de bedre steder at bo. Det er jo fantastisk. Tutti place. Hvad siger du? Det er dejligt. Morgenmad på sengen og det hele? Ja. Det skal jo lige siges, de ligger jo inde i en original økologisk grisehytte. Det er jo den her slags hytter, grise, som har et godt liv, bor i. Godmorgen derinde. Vi vil bare sige godmorgen til jer. Her har I en morgenbrødspose, og der er økologisk frugt, der er økologisk varme brødbasser. Og mens I indtager det, så vil jeg stå og stynge lidt for jer. Icy trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful morgenbrunch her med Frida, økogrisen, som kommer ind og giver en krammer, hvis I gerne vil have det. Nej, det er okay. Der er ikke rigtig plads. Jeg har aldrig nogensinde oplevet sådan en service på sådan en festival her. Det er fuldstændig åndssvagt. Skal vi lukke døren lidt? Vil du lige have hvornår vågne lidt i stedet? Er det okay?